Hej alle sammen. Vi er i Nybolig Odense. Thomsen, Demian og Led har fået Søhusvej nummer 90 til salg. Og prøv lige at se en udsigt. Den er helt fantastisk. Hvis vi går bagind til haven, så finder du plads til leg til både børn og barnlige sjæle. Gå op mod huset. Det er 114 kvadratmeter. Det er en tilbygning med gulvvarme. Det er et køkken med gulvvarme. Det er et badeværelse med gulvvarme. Det er ydermere tre rigtig gode værelser og en rigtig dejlig kælder på 20 kvadratmeter. Men prøv lige at se udsigten op fra terrassen af. Den er helt fantastisk. Så er den her bolig noget for jer, så ring allerede i dag på telefon 63 16 01 01 og tryk 4 for Næsby.